Velkommen til networkingekspert.dk. I dag er det blevet den 24. december 2011. Jeg har glædet mig rigtig meget til i dag. Nu har jeg jo givet dig 23 tips og tricks til, hvordan du kan blive en endnu bedre networker. Og i dag vil jeg så opsummere lidt, for det er jo en stor mundfuld, hvis ikke du har gjort det, og det kan være, at du bare lige skal have sagt det en gang til, hvis du egentlig gør det, og bare har lyttet lidt med på sidelinjen. En af de vigtigste ting, det er jo at komme ud af sin komfortzone og ture. Vær med der, hvor det sner, der, hvor det sker, der, hvor det er sjovt. Så velkommen her på min legeplads, som jeg kalder networking. Det er bare så meget sjovere at lære en masse mennesker at kende og finde ud af, hvad de står for, hvad de laver, hvad de bliver inspireret af. Så jeg kan kun opfordre dig til, at når du er på de sociale medier, jamen så del alt, hvad du kan med, hvad du ser af spændende ting. Det bliver du gladere af, og det bliver jeg gladere af. Så det giver jo inspiration til os at fortælle, at selvom vi mødes på de sociale medier, så er det altså rigtig, rigtig vigtigt, at vi også mødes ude in real life. For det er altså der, alle de spændende muligheder, de sker. Det er der, vi kommer i snak om alt det andet, der skal til, for at vi for eksempel bliver headhunted eller bliver heldige med vilje, alt efter hvor vi er henne. Det er der, vi skaber mulighederne for os selv, uden vi faktisk rigtig ved det. Det er der, vi brander os selv, markedsfører os selv. Vi er jo vores egen ambassadør, når vi går ud, så vær altid den bedste udgave af dig selv. Når du er det, så er det helt sikkert, at dem du møder på din vej, de også vil være din bedste ambassadør. Prøv at tænke på, hvad din elevatortale skal være. Det gælder jo om den korte og konkrete måde, så andre de kan huske, hvem du er på. Det gælder om at have et slogan med, husk dit firmanavn. Alle de her ting kan du gå tilbage og høre noget mere om i afsnittet omkring elevatortale. Når vi skal ud og møde folk, så er det jo altid et af de største problemer, det er, hvad skal vi tale med dem om? Og her kommer small talk jo også til sin ret. Det har vi også talt en del om, og det er jo op til dig med kreativiteten om, hvad det er, du kunne tænke dig at spørge om, og hvor nysgerrig du er. Men en god ting er altid at starte med, hvad har inspireret dig til at komme her? Så har du da i hvert fald åbnet dialogen. Og jeg er helt sikker på, at folk nok skal tage rigtig godt imod dig. Og husk at lad være med at stå der for længe. Kom også lige ud og mingle og møde nogle af de andre, selvom det er blevet så hyggeligt at møde den her nye person. Giv dit visitkort, og så sig, at vi mødes på et andet tidspunkt. Jeg skriver til dig, connecter med dig. Lad dig maks gå 8 dage. Det er i hvert fald en god regel, jeg har gjort for mig selv, for at huske mig selv på. Nu skal det altså lige gøres, og så er vi fremme i hukommelsen. En anden god ting er også, at vi skal tænke alting ind i vores mindset. Vi skal skabe muligheder. Vi skal skabe, at vores mindset bliver, at vi er fremme og husker os selv på, at det er faktisk ret sjovt det her, når det er, vi tænker det ind. Vi kan jo godt lide at blive heldige med vilje. Jeg har på den her blog inspireret dig til en masse ting, men hvad er det, du har størst problemer med? Eller udfordringer med, eller begrænsninger med? Det vil jeg rigtig gerne høre noget om, fordi når vi kommer ind i 2012, så åbner jeg op for at besvare alle jeres spørgsmål, udfordringer osv. Så send mig endelig en mail med, hvad du godt kunne tænke dig, jeg skulle tale om. Jeg kan også godt lide at komme ud og besøge andre netværk, så måske har jeg været i dit, måske har jeg ikke, måske starter du noget nyt op, er på de sociale medier eller et eller andet. Du er så meget velkommen til at sende mig en invitation, og jeg vil glæde mig til at møde dig. Jeg vil også glæde mig til at komme ud og møde de netværk, du kender til, så tip mig gerne på, hvad du ved, der eksisterer i dit område. Det kan ikke siges nok. Networking er en stor legeplads. Gå ind og tænk det ind, ligesom i barndommen. Der er ingen begrænsninger. Vi kan tale sammen lige meget, hvor vi er henne i vores hverdag. Det er simpelthen bare at se muligheder. Nu er vi ved at være nået til vejs ende i mulighedernes år 2011, som jeg tidligere har fortalt dig om, at jeg har levet i her. Jeg har skabt en masse muligheder, jeg har strøget en masse frø, jeg har fået en masse ambassadører. Det har været helt fantastisk for mig at få lov til at lave det her karriereskift, og før var professionel networker, nu er jeg i dag kan leve af at netværke og træne andre i det, blive ansat på projekter af virksomheder, som mangler
en, der kan netværke, så er det jo lidt lettere at få sådan en som mig ind, der kender en masse mennesker og husker dem. Så husk at være fremme i hukommelsen hos mig og hos alle jeres andre ambassadører. Nu går vi ind i 2012, som er succesens år, og det gør jo, at succesens år 2012 helt sikkert også vil være et fantastisk år for dig, hvis du begynder at strø en masse frø, plejer dit netværk, vander blomsterne, så skal de nok blomstre op og blive store. Så jeg håber, at du har fået noget inspiration til at komme i gang, til at udvikle dit netværk, til at tænke på endnu flere mennesker. Måske du har stødt på nogen undervejs, du ikke havde regnet med, og nu ser du måske mulighederne i dem. Jeg vil i hvert fald ønske dig en rigtig god juleaften i familiens skød, og husk at tænke ind, at familien er din komfortzone. Det er der, hvor vi er i vores vatkugle, jeg tidligere fortalte om. Lær dem bedre at kende. Prøv at åbne lidt mere op for, at du faktisk er nysgerrig på, hvad de laver, hvad de beskæftiger sig med, hvad de har passion for. Fordi det kan være, at det er din næste inspiration, eller måske nogen i dit netværk kunne blive inspireret af dem. Så åbn op for dit netværk. Brug de sociale medier. Kom ud og mød hinanden. Vær en del af nogle erhvervsnetværk, nogle branchenetværk, hvis det er det, du ønsker. Jeg kan i hvert fald anbefale dig at komme ind på legepladsen. Og nu vil jeg ønske dig en rigtig dejlig juleaften. På snarlig gensyn på networkingexpert.dk.